Ja, i de seneste uger, der har jeg hjulpet til med alle de ukrainere, som er kommet til Danmark. Og det var sådan, at noget af det, jeg skulle stå for, det var at samle de ting ind, som vi skulle bruge, når den første bus kom. Det var alt for sæbe og tandbørster og bleer og hvad der ellers skulle være, tøj og sådan nogle ting. Så og det gik jeg i gang med. Jeg ringede til rigtig mange virksomheder for at få noget hjælp til at sætte det her i gang. Der var ikke ret meget hjælp at få, fordi de fleste virksomheder sagde, de havde doneret til Røde Kors, så de skulle ikke donere noget. Og på et tidspunkt, så tænkte jeg, nu må der simpelthen ske et eller andet. Så jeg satte mig ned, og så bad jeg simpelthen til Gud om at sige, Gud, du må hjælpe mig med det her. Og jeg bad helt konkret om at få 10.000 kroner, så vi kunne komme i gang. Og da jeg så havde bedt færdig, og så sidder, så får jeg en tanke om, at jeg skal sætte mit netværk i gang. Det vil sige, at jeg gik ind, og så skrev jeg et opslag på Facebook, hvor jeg fortalte om de her ukrainere og hvad det var, vi manglede for at kunne byde dem velkommen her i Danmark. Og der gik 2 timer, så havde jeg de første 10.000 kroner inde. Plus jeg havde en masse opslag og en masse beskeder om folk, der gerne ville donere. Og da klokken var 8 om aftenen, der havde jeg 30.000 kroner inde. Plus at jeg havde fået lovning på rigtig mange varer. Så dagen efter, så kunne jeg tage ud og hente alle de her varer, vi nu havde fået lovning på, og vi kunne om torsdagen tage imod de her ukrainske flygtninge og give dem alt det, de havde behov for at komme i gang.